Står du lige og mangler en gaveidé, eller vil du bare forkæle dig selv, så skal jeg vise dig noget rigtig lækkert her. Fra Lana Grossa, der har vi fået det her super lækre strikkepindsæt. Det er sådan noget imiteret skind, det er pakket i. Og når vi så åbner op, jamen så åbner vi op til en masse lækkerier. Udskiftbare strikkepinde i lakeret birketræ. I sådan en flot lækker valnødefarve, og det er sådan med mørk kobberfatninger på. Det der er med i sættet, det er, at det er lidt ekstra udvidet fra de tidligere sæt. Der er størrelse fra 3,5 mm op til 12 mm, så der er to størrelser mere end de sæt, der tidligere har været. Så ligger der i den lille lomme her de forskellige liner 60, 80, 100 og 120. Der er endestopper til, når arbejdet skal hvile. Der er maskemarkør. Og der er et forbindingsled til, hvis man skal have linerne sat ekstra langt sammen. Eller hvis man skal trække en anden line igennem strikketøjet, jamen så kan man skrue linerne sammen og trække dem igennem. Og så kan man simpelthen bruge den til at holde ens mønster med. Når man bruger stropperne her på knapperne, så får man en fin plade til at holde ens mønster, hvis man for eksempel strikker diagram, som jeg har her på min trøje. Jamen så er det magneter her, der kan holde mønsteret. Og så bruger man denne her sorte magnet til at følge op efterhånden, hvor man er kommet til i diagrammet. Så en smart, praktisk løsning, at noget af opbevaringstasken kan bruges simpelthen til at holde ens mønster. Jeg vil lige prøve at vise jer, hvordan det er, man skruer pindene på. Her har jeg lige brugt stopperne, som for at arbejdet skulle hvile. Jamen så sætter man simpelthen de her stopper på, så maskerne ikke render nogen steder i hver ende her. Men når vi skal skrue pindene på, så er det vigtigt at bruge den lille pind, denne her. Og jeg skal have pind nummer 10 sat på, så jeg skruer lige min endestopper af. Og så skruer jeg den nye pind på. Sådan her. Og når den kommer i bund, så bruger jeg den lille metalpind til at sætte ind i øjet her. Og udelukkende for, at jeg kan få ordentligt fat her omkring, så holder jeg ved her med min venstre hånd, og så spænder jeg på metallet her med min højre hånd. Sådan, at jeg lige kan give den et vrid. Hvis ikke jeg havde haft pinden i, så ville mine fingre bare suse rundt, og jeg ville ikke kunne give den det spænd, den skal have. Nu er den spændt så hårdt, så jeg kan ikke spænde den op her, medmindre jeg satte den lille pind her i igen, så jeg har noget at holde fat i, og så vil jeg kunne spænde den op igen. Så husk at bruge den lille pind til at spænde din nitbro pinde med, fordi så er der ingen problemer, når vi strikker. Der er ingen overgang eller noget. Det forløber rigtig fint her henover. Så vi sætter lige på her i den anden side. Og materialet er jo birketræ, som er lakeret. Det vil sige, at vi har en utrolig lækker blød finish på træet at holde ved. Og samtidig er pindene glatte, så maskerne glider godt henover. Ned og tage fat på metallet, og jeg har lige ved pinden her. Og så giver jeg det lille spænd. Sådan der. Så sidder pinden fast. Og så er jeg klar til at strikke videre. Den skulle gerne snart blive færdig. Det gør den også på de her tykke pinde. Men super god og lækker gaveidé, eller husk at forkæle dig selv. Rigtig god fornøjelse med strikkeriet.